morning og velkommen til dagens episode. Det er søndag, og Nina og jeg, vi skal ned og hente morgenbrød. Yes! Hvor tror vi 3? Hvad, Nina? 3? Jeg er lige glad. Tag nu det her affald, put det i et eller andet sted. Det er pop. Kom nu! The biggest challenge was to find the best way to integrate the live performance elements with the machine elements. And to be able to find ways to manipulate them so you can get them to Nina og jeg har simpelthen bare cleaned all day. Nu er klokken 3:30. Jesus Christ. Hvad nænder du? Er du tilfreds? Et spejlæg. Ja. Spejlæg? Altså, det ved det er det der, hvor man egentlig bare lige vil rydde lidt op, og så er det faktisk mere, at det er meget mere beskidt end resten. Men vi fik smidt sygt meget ud. Du er typen, der gemmer kasser og gemmer elektronikdingenoter i 17 år. Og i dag måtte de bare blive smidt ud, jeg ved ikke hvorfor. Det er lige meget af de andre gange. Husfred, Nina. Ja, det er derfor. Og til jer, der har fulgt med for evigt, så er der sket en del her på skrivebordet. Er du glad for det? Ja. Det er flot. Yes! Det er helt mærkeligt, at mit skrivebord, det er sådan næsten blevet tømt for alle de ting, som stod på den før. Til jer, som ikke har set med altid, der har mit skrivebord jo været min arbejdsplads herhjemme i lejligheden. Og det er den jo ikke mere, fordi at jeg har mit eget sted. Så det er sådan helt underligt, at der kun står min bærbar her på bordet. Der er meget plads, synes jeg. Det er egentlig meget fedt. Jeg tror egentlig, jeg godt kunne tænke mig at få sådan en ting, min computer kunne stå på. Sådan her. Ish. Og så tastatur. Og så måske sådan en trackpad, som jeg har nede i studiet herhjemme til os. Det kunne være super svedigt. Så kan man jo også til nøds spille en lille smule games på den her MacBook her jo. Det er ikke det bedste i verden. Men så kan man, hvis det er. Nina, hun har lige trodset vejret. Og så gået ned og hentet æbleskiver. Nina, for helvede, det er hyggeligt. Det er fortjenesten for at gøre rent. Er det? Så. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling so hold tight. And honestly I thought that I was passing through. That night that I met you at the party, got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. But life is funny that way, I guess it's good times for a change.